Hej min smukke dejlige Bettina. I dag er det din fødselsdag. Wow, vi er 40. Det er lidt vildt at tænke på. Men ja, som tiden den flyver, det var som i går, som vi startede 1. klasse. Vi har været venner i rigtig mange år, over 30 år. Og vi har været simpelthen bare igennem tykt og tyndt sammen. Lige fra tisse i bukserne, det var et eller andet med en trillebør. Vi har været igennem kærestesorg, vi har været igennem familiesorg. Og du har virkelig bare altid været som en søster for mig. Ja, og så i dag er din store dag, og jeg skulle fortælle en hel masse historier om din barndom og din ungdom, men jeg ved slet ikke, hvor jeg skulle begynde, og foruden så er de fleste, de er også X-rated. Men det ene, det ved jeg, og det er, at du er bare smadret dejlig. Du er guld værd, og det tror jeg, vi alle sammen godt kan blive enige om. Du er en af de bedste, du er bare unik, super dejlig, og jeg er så lykkelig over, at du er en af mine bedste veninder. Kan du have en rigtig, rigtig fed fest? Jeg vil ønske, jeg var der. Mus, mus. Hej, hej.